Skal vi lige prøve at lave sådan en video herover, hvordan det dagligdagen er på Key West? Ja. Vi har fået noget øl. Så vi kigger lidt på menukortet her. Jeg tror, vi skal have sådan en Key West limonade. Her. Dem har vi taget. Vi skal have sådan en Key West limonade. Kan vi order? Sure. Gonna get for you guys. Key West lemonade. 2 of them. Sorry? 2 Key West lemonade. 2 QS on it? Yes. Så kan vi lige tjekke, hvad ungerne laver herude. Får noget cola. Har det ikke været pooltid? Der bliver slappet af. Og så lige en ting her. Klokken den er 1 nu. Så prøv at lægge mærke til skyggen. Kører lige rundt. Der er ikke nogen skygger her. Solen er simpelthen lige over. Tilbage til barn.